Jamen, sådan der. En dejlig stang wienerbrød og et skønt sigtebrød. Jeg glæder mig allerede. Sigtebrød med ost, sigtebrød med spegepølse, sigtebrød med leverpostej. Jamen, kom ikke her. Fuldstændig smadret. Hold nu kæft. Alt er jo pillet ud af den. Nej, mig dig. Mig dig. Nå. Hold nu kæft. Jamen, det bliver der i hvert fald ikke færdig i dag. Hold nu kæft, mand. Kom op. Jamen, det var jo det, jeg skulle se på, og så gik knallerten i stykker undervejs. Så skulle jeg have repareret knallerten for noget, jeg lige havde fået lavet. Vel at holde kæft, mand. Ja. Sådan er det. Jeg tror faktisk, Mist jeg mangler en ny kæreste. Så hvis der er nogen i nærheden af Sagonakorn, så kom endelig og besøg hende. Og er man på Phuket, og er man i Jomtien eller Pattaya, så tager I bare lige en flyver, og så en taxa ude fra lufthavnen. I like in the morning drink coffee and take a walk. I like exercise. Exercise og exercise. Not sexercise. No, exercise, okay. God hjertelig morgen her, Sagonakorn og Øst-Thailand, helt oppe i det høje hjørne. 5-10, 28 grader. Det bliver hot i dag. Men prøv lige at se derude. Sådan ser det i hvert fald ud lige nu. Og det er jo flot. Ja. Det kan kun blive godt. Så også de ikke har noget bil. Hvad fanden er det for nogle røgovn? Det er en grill. Hold nu kæft, den skyder. Hvad var det ikke op? Så bare det. Bare det. Heller ikke nogen med dild herinde. Satan så. Nå. Det var ikke noget at gøre ved. Morning.
Ah, somebody. Somebody, where are you going? I go look for Ying. Look for Ying, where are you? Miss Plastic. Yeah. Men se nu der, så fik jeg jo både lavet nougat og marcipan. Hold nu kæft. Og hvem der slik i skålen? Hvordan blev den hjemmelavet marcipan? Ja. Hjertelig morgen her, og Sagrada-Korn og Øst-Thailand helt oppe i det højre hjørne. Der er sgu en, der har været ude og hente græs til køerne. Ja, sådan er det. ...10 minutter i 6. Eller 55, det må du sådan se selv om. Der er lidt gang i vandet i dag. Ikke ret meget, men der er lidt gang i vandet. Der sørger også en lille smule gang i solen. Hvor er vi heldige. For helvede hvor er vi heldige. Ja. Sådan er det. Og i dag, søndag, jamen, der holder vi jo fridag, eller hvad? Eller skal der laves en lille smule af et eller andet? Sikkert. Man kan jo altid blive sat i gang. Og det er jo fantastisk. Så ja, sådan er det. Så er hele pladsen her snart ryddet. Hold nu op. Her kan man jo købe dejlig morgenmad, grillet det ene eller det andet, og der er jo kø om morgenstunden. Og munkene her, jamen de er jo på vej hjem i templet og skal spise morgenmad. Morning. Kun han okay? What about Mr. Carrot, okay? Everybody okay? Ja, det var jo så den her lille morgentur. Hvor langt er de kommet over i makroafdelingen? Så var det Don Xiao. Hvor langt er de kommet over i makro? Miss Makro, hun deler lige lidt ud til munkene der. Så tror jeg går lige ind og tager en video. Og nu skal jeg jo ikke hjælpe mere med porten, fordi den har fået en skinne at køre i. Den kører jo som, jeg ved ikke hvad. Det er jo så fornemt. Hvad sker der her?
Herinde er de ved at sætte loft op. Der skal nemlig være loft. Så, ja. Herligt, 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 herligt. Så kom den lille hund lige forbi og skulle have noget mad. Værsgo! Det var sgu noget af en god tur. Mr. Mutt, han er jo ved at lave trækul. Det gør de i den der tønde der. Der laver de trækul til alt deres madlavning og skidt og lort. Se. Tarn. Good or not good? Good. Good for make. No meat lah. Det er jo en olietønde, der er isoleret, eller hvad fanden det nu er. Ja, sådan er det. Vejs bror kommer lige forbi og skal have sådan nogen der måske. Malou? Med dig? Mig igen? Op til uge. De skal hænge et par dage mere. How many kilo? 10? 10 kilo? Oh. Up to you. Here. Step. You want to go up? Yeah. Mr. Minyan, take this. What me? Mr. Minyan. Mr. Minyan take here, boy. Không có nhắn hay không dính vào.
มามีน้ำหนักมหาศาลเนนบุญมีมองรอยนั้นด้วยหัวใจสั่นระรั นี่ ว วะ ก่อนค่อยๆเงยหน้ามองหลวงปู่แต่หลวงปู่เพียงมองไปทางป่าลึกสายตาของท่านนิ่งสงบ เฮ้ย ราวกับรู้ดีว่าสิ่งที่เจอ Ej, hold kæft, de er tunge. ขึ้นมารอบที่พักไม่มีใครกล้าพูดอะไรอยู่พักใหญ่ Ja, okay. พรานป่าผู้ผ่านป่าดงมาทั้งชีวิตจึงมีสีหน้าซีดเผือด นะ เขายืนมองรอยนั้นนิ่ง Okay, mig belej. Mig belej. มือใหญ่กว่าต้นตาลเล่นบุญมียิ่งดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกหนาวในอกเขาพยายามมองหารอยหินรอบๆแต่ก็พบเห็น โอเคโอเค Misomot, nam, kok. น้ำ